Så er der morgentomatshow. Larmen i baggrunden, det blæser, og luftfugtigheden er lidt høj. Beklager. Men morgentomatshowet her siger os, at tomaterne i plantekassen med lys har fine blomster. Den her har ikke blomster endnu. Og den her har nogle fine blomster på vej lige der. Tomaterne i den her plantekasse har plantelys, 300 watt. Og jeg har simpelthen måttet hæve det, fordi de vokser så vildt. Så i går der havde de faktisk fået så meget varme, så de var krøllet lidt sammen i toppen. Så nu bliver plantelyset hævet lidt ekstra, fordi de vokser som ukrudt. Der er 3 forskellige sorter her i, og de er alle sammen nye for mig. Stripes of Yore hedder den der. Den er lidt mørkere i stænglen. Og så er der en Ghost tomat der i midten. Og Cerise Verde, som hvis er en grøn tomat. Og jeg har aldrig prøvet nogen af dem. Det er forsøg. Men det, der er det sjoveste forsøg i den her plantekasse, det er, at vi leger med automatisk vanding. Så det her det er sådan et test setup, hvor vand i spanden her, der sidder en lille pumpe nede. Så er der en masse elektronik derovre. Det er indtil videre et forsøg. Her fra pumpen, der går der en slange op og ned i vandingsrøret her. Man kan ikke se den, men der sidder sådan en plade med noget sensor på. Og den registrerer, om der er vand nede i røret. Når der ikke er vand i røret, så vander den. Og vi har presettet det her til nogle sekunder. Jeg tror, det er i 60 sekunder, den så vander. Og når røret det er tomt, så venter den i, jeg tror, det er 12 timer. Jeg er ikke sikker. Vi er i gang med forsøg, så vi har testet alt muligt. Og så vander den igen. Så det er simpelthen på forsøgsbasis, derfor tanken er, at vi skal have automatisk vanding til alle vores plantekasser her. Så det her, det er tomat plantekasse vandingssetup'et. Så der har vi sådan en plantekasse med et højt stativ på. Ned fra det er der sat 2 af de her, jeg tror de hedder metalspændbånd. Jeg går lidt tættere på, så I kan se dem. Dem her. I det, der sidder plantelyset. Og tanken er egentlig også, at de her spændbånd er til at binde planterne op af. Sidste år havde jeg agurker på den her. Så det er setup'et for det her testforsøg. Så det er spændende. Vi må se, hvad der sker.